Der er ikke mange ting, der kan redde os alle sammen i sådan en kedelig landsholdspause. Udover at selvfølgelig Danmark, de vinder, men hvis der er noget, der kan redde os alle sammen, måske ikke så meget mig, hvis det kan redde jer, så er det, at Weekend League Recap derude som altid. Ja, Weekend League Recap, vi er tilbage. Verdens bedste serienavn, vil nogen mene. Og vores hold går vi ind til vores femte Weekend League med det præcis samme hold, som var det, der skaffede mig. Ja, 27-3 sidste uge, hvor vi var trods alt 27-2, så jeg vidste, det her hold, det kan noget. Der er ikke kommet en patch i mellemtiden. Patchen, den kommer heldigvis først i næste uge, hvor de kommer til at gøre det sværere at presse. Så det ser jeg selvfølgelig ikke frem til. Men ja, hvis man siger, if it ain't broke, don't fix it. Så hvis det ikke er i stykker, så ikke ændre på det. Det virker fint, vi fortsætter. Men i løbet af videoen, i løbet af weekenden, så var jeg sådan lidt, jeg blev lidt begge spændende, fordi at jeg havde næsten 1 million coins liggende. Og jeg skulle tænke, okay, holdet er fint. Men der er plads til forbedringer, så jeg fik det også forbedret i løbet af weekenden. Og ja, det kommer jeg til at se lige om lidt. Det går faktisk lidt tid. Men det vi har, og det kommer til at se, der går ikke lidt tid. Det er nemlig nu, det er spørgsmålet, for I har stillet en masse gode spørgsmål. Og husk nu som altid, at hvis du vil med i næste uges video, så smid en kommentar. Og hvis I ser en kommentar, et spørgsmål eller noget I kan lide, så lige like hinandens kommentar. For den her uge, der er rigtig, rigtig mange spørgsmål. Men der var faktisk ikke rigtig nogen af dem, der fik specielt mange likes. Så derfor så er jeg sådan lidt, det kan være, I bare har skrevet en kommentar. Eller så kan det være, I havde fokus på at skrive jeres yndlingsfilm. Fordi det var jeg lidt inde på i sidste uge, jeg ikke rigtig vidste, hvad min yndlingsfilm var. Jeg har siden da tænkt lidt, og er faktisk utrolig glad for Monsters Inc. Så det var lidt en spurt. Men vi kommer ind på noget af det senere lidt, kan man sige. Det er en lille teaser. Men vi starter med Hugo, der som man spørger, hvis man kun har råd til en, hvem skal man så købe? Neymar, Mbappe eller Ronaldo? Og det er det mest likede spørgsmål, den her uge, tror jeg. Det er samtidig også det mest stillede spørgsmål, jeg nok har fået i hele FIFA 21. Og hvis man kigger på den her kamp, vi er vidne til lige nu, så kan jeg godt forstå, hvis I tænker, at det er Neymar, der er manden, fordi jeg er ret sikker på, at han laver 6 mål den her kamp. Så Neymar, han er fuldstændig vanvittig. Men over en hel weekend, hvor consistent han er, så vil jeg bare sige, Ronaldo, han er det vildeste, jeg overhovedet kunne forestille mig i forhold til normale kort. Og jeg har trods alt prøvet alle de normale guldkort, og Ronaldo, han er bare den bedste. Så har du råd til Ronaldo, så vil jeg gå med ham. Så ja, Mbappe, han er tredje valg til folk, der er i tvivl. Så det er Ronaldo, Neymar, Mbappe. Krog, det er Q, så jeg ved ikke helt, hvad det skal siges. Jeg spørger, hvis du selv kunne vælge, hvad for et icon, vil du så helst have? Der er jo et par stykker, man tænker, altså, Maldini kunne forbedre ens forsvar. Angeri, all-time yndlingsspiller. Ruud Gullit kunne fylde hele midtbanen. Men der er bare én mand oppe i den offensiv. Og jeg kommer til at få ham i år. Jeg skal have ham. Jeg havde ham i FIFA 19, men det var sådan til sidst. Nu vil jeg gerne have ham med tidligere. Han er 10 millioner. Han er faktisk næsten fandt en mil. Han er nede omkring 9 millioner. Det er 9. Det er en mand, jeg gerne vil have. Hans 94 rated kort. Jeg er forelsket. Jeg vil så gerne have det. Jeg er så jaloux på mand. Det er sådan en mand som Fredberg, der købte ham her til aften. Så ja, R9, 94. Det er vanvittigt. By the way, når vi snakker med en brømmespiller som Fredberg, som vi kan skudde ud. Jeg vil også skudde ud til Dengomanden, hans nye merch, Infinity Grind. Det er sindssygt fedt. Og når man igen snakker merch, det her merch, det udkommer faktisk om 10-11 dage. Det udkommer Black Friday til folk, der er i tvivl. Det udkommer den her t-shirt langt om længe. Og I kan se, den er nice, den er clean. Jeg glæder mig til at release den. Og det skal siges, at hvis I er i tvivl, så er der heldigvis 10% rabat på alt. Så det er Black Friday. Jeg tænker, okay, du releaser merch. Men er der så tilbud på det? Alting. Den her blev released med 10% rabat. Alt andet merch på siden, om det er PopSocket, om det er Musemot, det kunne I ikke se. Men alt, 10% rabat. Så ved I det. Men jeg shout out til Dingo, jeg håber, at I har taget godt imod hans nye collection. Og jeg har i hvert fald taget godt imod sidste uges video i form af spørgsmål, fordi vi har en masse. Så vi bliver nødt til bare at hoppe videre, mens der kører lidt tikke gameplay i en kamp, der var interessant. Lad os bare sige det sådan, for her der er vi bagud 3-0. Det kan jeg sige, det ender den ikke. Gustav Borgård. Jeg beklager forresten, hvis jeg siger noget forkert. Hvad vil du helst spille på hold med Angri, eller være med i Sideman? Man kunne få mange subs at spille, eller være med i Sideman. Men jeg føler, at Sideman, det er Sideman. Det er ligesom sådan, du bliver ikke bare en del af en familie. Sådan, det gør du ikke. De er en familie, og der kommer ikke flere ind. At spille på hold med Angri, om det er sådan en velgørenhedskamp, eller hvad det er. Jeg kan ikke se, hvordan det her det nogensinde skulle ske. Men den havde fået likes, så jeg har bare taget den. Jeg vælger at spille på hold med Angri,
og så kan jeg nyde at se Sidemen sådan udefra, i stedet for at være en del af det. Hvis det giver mening. Tobias Sand Fransen, han spørger, hvilken spiller har været din yndlingsspiller ever i FIFA og i virkeligheden? Altså i virkeligheden, det er selvfølgelig Langeri. Han skal også PS, elsker det video hver gang. Tak for det, bro. Og i FIFA. Jeg har spillet FIFA en del tid. Hvad siger vi? Er det bare sådan en Neymar i 2019? Fordi han var så god, hans team 98 timer ud til sidst. Jeg vil alligevel også sige, Angeri, han var altid en fornøjelse at spille med, men jeg kan ikke give ham prisen. Det må næsten bare være Neymar. Men der er også, når man tænker sådan tilbage, og bare kan huske, hvad Ibarbo han gjorde for en. Og så de historiske legender, vi har haft i Vaskrots og Slot, Hakan Çalhanoğlu, Rashford tilbage i tiden. Altid også Rashford i år. Jeg må nok stadig bare give den til Neymars timer til sidst i FIFA 19. Det var ekstraordinært at spille med. FIFA 19 var bare sjovt. Jeg havde det bedste hold i spillet. Det gør det sjovere at spille. Det gør det sjovere at spille, når man kan vinde kamp 7-4. Bagud 3-0, men vi giver ikke op. Og det bringer os op på 3-0. Og efter det, så kan jeg sige, så gik vi 21-4. Det vil sige, at Elite 1 var ikke længere en mulighed. Men jeg gik ud og brugt intet mindre end næsten 1 million coins på ingen andre end Marcus Rashford Road to the Final. Så hvis ikke Vestum havde købt, så var det altså Rashford vejen til finalekort, jeg har valgt at købe. Og det er lidt en spændende investering, for jeg tænker, jeg tror, der er god hype omkring ham, og der er god hype omkring United og Champions League, for de burde gå videre. Så kan det være, hans stiger i pris, og hans inform og hans normale kort op til Black Friday, det ligner ret meget, de falder i pris. Så jeg har lidt siddet sat og håbet på, at det kort, det stiger, mens det andet falder. Men jeg kan så også sige en anden ting, og det er lidt en spoiler for en video. Jeg vil ikke rigtig gå så meget dybt med det. Hvis I så streamen, så vil jeg også vide hvorfor. Jeg kan lige hurtigt kort sige, Mbappe forlader faktisk mit hold den her weekend. Og vender simpelthen ikke tilbage. I løbet af weekenden, det kan være, han vender tilbage i fremtiden. Men jeg har altså ikke længere Mbappe. Og der kommer en video inden for et 2 dages tid, der viser, hvorfor jeg ikke længere har den her Mbappe. Fordi det var ikke helt tilfældigt. Så I kan godt være fuldt forvirret nu, men hvis I så streamen, så ved I for, hvis ikke, glæder jeg. Det er det vildeste, jeg nærmest nogensinde har prøvet inde på min Twitch. Så ja, vi købte en mand som Rashford. Han var god, men han er bare ikke på niveau med Ronaldo. I har også godt til at stille spørgsmål. Jeg har en masse, vi kører videre. Mathias Jørgensen, han spørger mit spørgsmål. Jeg synes, du Premier League burde indføre 5 udskiftninger igen i forhold til, at der kom flere skader end tidligere. 100%. Jeg var lidt imod det til at starte med, grundet det der med, at så har Manchester City så stor en fordel i forhold til et hold som Burnley. Fordi hvis City, de kan indskifte Martes, Bernardo Silva, Jesus, Phil Foden osv. Hvor Burnley, Sheffield United, Fulham, de vil ikke engang bruge deres 5 indskiftninger, fordi de ikke har en bænk med 5 nok, altså 5 gode spillere. Men med alle de skader, der er kommet. Altså hvis man kigger på Liverpool lige pt. Man bliver nødt til, i hvert fald efter jul, jeg vil næsten igen sige inden jul, du bliver nødt til at have 5 indskiftninger i Premier League, fordi spillerne er ikke robotter. Og lige pt. De ryger på stribe. Og med landsholdspause var der 3 kampe for nogen. Altså, jeg håber ikke, at det bliver værre end det er lige pt. Men muskelskader, der er godt nok mange af dem i Premier League. Og ja, nu må vi se, hvad det bringer i de næste par uger, når Premier League vender tilbage, som jeg glæder mig til. Men det ser ikke godt ud pt. For Premier League. Det gør det ikke. Vi kan videre. Aske Løve spørger, hvis du ikke må sige en spiller for Arsenal, hvem er så din yndlingsspiller? Jeg er jo ikke rigtig typen, der går så meget op i det der med yndlingsspillere. Men jeg kan stadig godt lide Oxlade Chamberlain. Han spiller ikke så meget Liverpool. Kommer han nok heller rigtigt til. Jeg er ikke typen, der går så meget op i de yndlingsspillere. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Men jeg kan godt lide Ox. Der er sikkert også andre derude, der er sindssygt oplagte. Så ved du hvad, skal vi ikke bare give den til Jesper Lindstrøm? Jeg har stor respekt for det job, han har gang i. Og en flink person, der arbejder for det. Så ved du hvad, vi giver den til Jesper Lindstrøm. Why not? I det kan til, han får et rødt kort. Hvilket ikke var så godt. Men så forstår I måske, hvad der sker næste kamp, fordi der kan I faktisk se, at jeg bruger en låne Mbappe. I kan se den lille cheeky Rashford ude på højrekanten. Men I kommer også til at se, at i Weekend League, i kampen om Elite, der bruger jeg Rodri. Nej, det her det var ikke. Vi fik Elite her. Ja, vi bruger Rodri i de næste par kampe. Overraskende god. Næste spørgsmål. Maps Gaming spørger, tror du kan få top 200 i FIFA 21? Det kommer ind på page to win, jeg bliver. For at være helt ærlig. Nej, jeg vidste, jeg ikke holdet. Jeg brugte Rodri her. Jeg ved ikke, om jeg nåede at vise jer det. Tror ikke, jeg gjorde. Overraskende, prøv at se det mål her for Rodri. Den rammer aldrig jorden, sparker han den kæmpe maskine. Men nej,
Ja, det kommer an på, hvad Patreon jeg bliver, fordi jeg kommer til at gå all in til Black Friday. Vi holder også 12 timer stream, mens merch to be released. Jeg kommer til at bruge rigtig, rigtig mange penge på FIFA points, og hvem ved, om jeg kunne være heldig at pakke et eller andet. Og så igen, jeg har jo sagt lidt, at jeg vil gerne have en spiller, som er 9. Men nu hvis jeg fik et sindssygt hold, der bare gjorde, at jeg på en eller anden måde gik 29-1 en eller anden dag, fordi mit niveau er jo fint nok, det har vi set. Men om det er top 200 niveau, det har jeg alligevel min tvivl om. Så overall så siger jeg nej, fordi der er også mange, der går 30-0, så over 100 hver uge. Så det tror jeg simpelthen ikke på. Magnus B.S. yndlingsserie, min er Prison Break. Well, jeg har også Prison Break, dog. Jeg tror også Prison Break er nummer 1. Den er bare lidt svær at sammenligne, for jeg har også venner, dog jeg synes venner er så vanvittige. Men den er bare sådan sjov, hvor Prison Break er lidt en anden genre. Og så har jeg også Papirhuset. Jeg kan altså lige bare pille. Det er de tre serier. De er lidt svære at sammenligne, især venner og de to andre. Så ja, den er lidt tricky. Og det sidste spørgsmål. Det var sidste spørgsmål. Nå, det var mind. Sindssygt. Og det passer også meget godt med timing. I tænker, hvad er det, du laver i sidste kamp? Vi var 24-5. Jeg kunne vinde kampen. Få 30k ekstra for et eller to. Men jeg mødte en dansker. En, der også sad og så streamen. Shoutout til Malan, der han hed. Han spillede god, underholdende FIFA med skills. Og jeg var sådan lidt, hvis i tilfælde af, at han sad og strugglede for Elite, mens vi lige kan se holdet her til sidst, uden Mbappe, vi brugte Joao Felix i stedet for, fordi Lone Mbappe også var udløbet. Jeg tænkte, hvis han nu sad og kæmpede for Elite, så vil jeg hellere igen sprede lidt god karma, lidt positivitet, og give ham sejren, også for at belønne ham for at spille god, underholdende FIFA på det tidspunkt, som det var. Det var sådan efter klokken 12, nærmest efter klokken 1. Jeg tror, det var halv 1 eller sådan noget. Jeg forventer ikke, folk sidder og spiller på den måde. Så det respekterede jeg, det viser så, at han var det samme som mig. Han var 24-5, så det var også bare en kamp om 30k for os begge to. Så den betyder ikke rigtig det store. Jeg håber heller ikke, at de 30k kommer til at betyde noget, men det finder vi ud af. Vi er i hvert fald nået til vejs ende den her recap-video. Den kan godt hurtigt være lidt forvirrende, når I ikke rigtig forstår, hvad der skete. Men bare, men I finder snart ud af det. Det er lidt voldsomt. Og ja, købet af Rashford, det var måske også lidt en voldsom ting at næsten bruge 1 mil på plus 1 for en spiller for 200.000, men vi skal have det sjovt en gang imellem, og Rashford, han er god, og han er sjov. Så ja, hvis I kunne lide den her video, smid et like, er I ny, subscribe, og så ses vi igen næste gang. Hej hej.